Hallo, så velkommen tilbage. I dag spiller vi noget mere Bunker Simulator, som I nok kan se. Og vi er nået til dag 5. Så ja, bare kom i gang. Jeg ved ikke. Sidste gang så klarede vi nogle ting. Sidste gang klarede vi op til dag 4. Nu skal jeg lige koncentrere mig om det her, fordi jeg kan ikke koncentrere mig om 2 ting. Men der klarede vi dag 4. Eller dag 3 og 4. Det er noget nyt, det der. Nå. Og de blev ved med at skyde ned på den der dør. Det var pisseirriterende. Nu er der noget nyt. Det er den her radio, som man kunne et eller andet med. Sker der noget? Klokken 7 sker der et eller andet. Der kommer biler. Klokken 7. Hvad end det skal... Ved du hvad, så tager vi sgu en af dem her. En af dem her, som bare har et skud i sig. Hvad er klokken nu? Den er 7. Nå, det er det her. Men nu forsvandt det der. Nå, ja, men det er det der, hvor de kommer deroppe, og så kører de ned. Og så er der sådan en loot i dem. Og så skulle du skyde dem med en bazooka. Det er rigtigt. Jeg kunne huske, at man skulle bruge en bazooka til den her, men... Jeg kan ikke huske. Igen, det er lang tid siden, jeg sidst har spillet sådan. Jeg har spillet det. Der er nogle ting, jeg ikke kan huske i det. Kommer der nogen? Jeg ved, der kommer en konvoj. Lige da jeg så, at vi skulle noget nyt, så var jeg sådan lidt, hvad fanden er det egentlig? Fordi det er sådan et år siden, jeg sidst... Prøv at se, der kommer biler der. Det er et år siden. Det er også sådan en, vi så deroppe af. Den der var efterladt med det der medicin i. Så kommer der soldater dernede. Gå væk med dig. Gå væk. Gå væk. Gå væk. Gå nu væk. Gå nu væk for satan. Dø, røvhuller. Dø, røvhul. Fuck, au, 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 au. Dø, røvhul, dø, røvhul. Dø, røvhul. Hvem skyder mig? Dø, røvhul. Der står en derovre. Oh my god, der er mange. Hvorfor er der så mange? Hvorfor er der så mange? Det... Jeg kan ikke ramme ham. For satan. Nå, nu den har ikke noget skud i sig, så lægger vi den bare op igen. For satan. Det... Ja, 6, sådan der. Kaffe. Okay, men det er sådan en konvoj, og så har de loot i sig, forhåbentlig. Nogle af dem har loot, nogle af dem har ikke. Og jeg skulle måske lige have lukket den der dør. Fordi at... nu kan de sådan... Den advarer mig, hvis der er nogen, der kommer ind. Men de kan komme ind. Vi har snart brug for mere træ, kan jeg se. Vi har ikke så meget træ tilbage. Vi spiser lige den der. Fuck. Ja, som sagt der. Som sagt. Der kommer sådan en høj lyd, og så siger den, at der er nogen. Det fik mig faktisk et lille chok, det der. Fuck, mit hjerte banker. Det er creepy, den der lyd der. Den er så høj. Okay, vi skal måske lige putte kaffen i først. Håber ikke, der kommer flere. Hvad sker der, hvis man stiller den her? Okay, absolut ingenting. Men der er kaffe her. Hvordan har jeg aldrig nogensinde set, at der var mere kaffe der? Sådan der. Hvad sker der, hvis jeg sætter den her over på den her? Herovre. Absolut ingenting. Okay. Næste mission. Patruljere igen. For helvede. Hvorfor fanden skal jeg patruljere hele tiden? Eller det giver god nok mening, men det er bare lidt irriterende. Jeg skulle patruljere konstant. Hele fucking tiden. Så jeg prøver lidt bare at sådan... gå over og se, hvad de har ting.
en 13 en. Man kan få forskellige. Det er ikke kun sådan, så der kun er 14. Sådan, hvor mange... Man kan få sådan noget, så der kun er 7 for eksempel. Og alt muligt andet. Med hvor mange gange man skal sådan patruljere-agtigt. Eller hvad du skal patruljere, hvor du skal hen og sådan. Nu kender vi nogenlunde ruten, så nu løber vi den bare. Jeg husker så, om der er en taktik, der gør, med, eller noget, hvor man bare kan sådan blive inde i basen. Vent til man har skudt alle folk, så man ikke bliver bagholdsangrebet. Og så bagefter. Eller nej, det er ikke med den her. Nej, det er med... Det er med, når du henter ting. Fordi der kommer der også folk, når du henter airdrops og sådan noget. Så kommer der folk. Og så kan du blive i basen, skyde dem, og så gå bagfra gå ud. Ja. Der er også et eller andet deroppe, der er sådan en prik der. Jeg ved, er det en kampvogn eller et eller andet? Det ligner sådan... For helvede! Og den så det jo ind nu. Vi skal herop. Ja, jeg er ligeglad. Hvis jeg løber herop, så løber jeg ned. Vi mangler 3. Kom nu. Lige lad mig komme et sted, hvor jeg kan... Jeg er glad for, at de rent faktisk er klar, så man kan... Hvor skyder de fra? Hvor er han? Der er han. Den er meget hurtig, den her. Det er nærmest bare som en lille maskingevær, det her. Jeg er glad for den. 20 skud, det er også sådan meget. Okay. Sidste opgave. For helvede. Jeg tager lige sådan en appel igen. Ej, de er næsten udlagt døren. Lidt sådan. Der er flod. Lige sige, den dropper det her. Den dropper det derovre. Det er sådan lige heroppe, tror jeg. Ligner det. Så vi skal ikke langt væk. Lige her. Det er lige her. Se, det er en god måde at... Jeg løber ind derned. Ned med dig. Se, der var den. Det er en god måde. Se, kan det ikke bare blive ved med at være sådan her, i stedet for at de skal kaste den 10.000 kilometer væk? Og for satan. Skyd fra. Stop med at skyde mig. Stop med at skyde mig. Okay. Der får vi sådan ting, vi ikke har bestilt, og ting, vi har bestilt. For helvede. Det kommer lidt over det hele. Var der noget skud? Ligner det ikke? Jo, det var der. Okay, vi er low. Vi er meget low. Oh shit, vores våben skal også til at repareres. Okay, vi er færdige for i dag. Vi er færdige for i dag. Okay, godt. Hvad er den her? Endnu en af dem her. Skru fast. V, kan ikke være sådan. Kan ikke. Q. Kan ikke bare... V, sådan der. Okay, vi er færdige for dagen. Okay. Please sig, der ikke kommer nogen, og de skal ikke udlægge den der. Hvis de bare kan lade være med at komme nogen, så vil det være meget fedt. Bum, sådan der. Nej, hvad? Var vi ikke? Klarede vi den ikke? Nå, vi klarede den af en eller anden grund ikke. M. F. Nej, fuck.
Og 8. Sådan der. Så klarer vi. Jeg føler, vi bruger mange af dem der, så tror jeg, vi tager. Sådan der. Ved du hvad, jeg så, der var en del biler. Skal vi ikke lige tage sådan her med til at kunne holde tingene i? Eller hvad? Var det bare mig, der husker forkert? Jeg synes, der var en del biler. Men måske var der ikke så mange, som jeg lige går og tror. Altså, man kan klare sådan her dage overraskende hurtigt. Men... Okay, så... Endnu en fucking bazooka. Hvor mange bazookaer vil de lige give mig? Var det... Det var den 5. i verdenen. Eller i sådan gamet. Men det er den 4. vi har taget, fordi vi ikke gad tage den anden. Der var ingenting i dem her. Der var 2 biler. Var der flere hernede af? Nej, der var kun 2. Okay, det var spild af tid. Men ja. Kun 2. Altså, hvorfor? Kan jeg ikke bare sådan... Hvordan ser det egentlig ud, når sådan en raket flyver afsted? Okay. Meget fedt. Kan jeg sådan samle den op og lægge på ham her, så bare slet? Kan jeg sådan... Ja, det kan jeg. Det virker. Okay, men så var det spillet tid at tage den her. Vent, vi skal lige loot den her. Loot. Nej. En håndgranat. Okay, den kan vi sagtens bruge. Lad os gå over til den anden der. Okay. Det var den dag. Vi fik vores første biler. Sådan der. Så lad os lige få lagt nogle af de her ting på plads. Bum. Bum. Der. Så har vi det der, vi har det der. Den her, den kan røve herover, men det er lige før vi begynder at skulle lægge nogle af de ting af os. Hvis vi nu lægger den her. Sådan en shell der. Nej, vi har ikke med her. Okay. Lad os også lægge, hvad er det? Anti-tank mine. Den er nok rimelig brugbar. Shit, vi er tørstige. Så C. Jeg sidder lidt sådan, hvordan fanden putter man den til backpack, men det er C, okay. Jeg har ikke så meget at sige, vi er færdige med dagen. Når jeg lige har lagt de ting på plads, så går vi til næste dag. Shit, den ligger vi sgu herover. Vi bruger aldrig nogensinde den anden machine gun. Jeg ved ikke hvorfor. Det gør vi bare ikke. Vent. Den her. Verdanskaste. Jeg ved, det er et medkit, fordi at den har det logo på sig. Jeg kan ikke tysk, men... Den har en hel masse lort i sig. A.k.a. en hel masse gode ting i sig. Men stadig en hel masse lort. Lad os lægge det her ind. Sådan der. Jeg troede, jeg havde lagt granaten derop. Spiser granater. Det er fandme noget af det. Noget af en mave, hvis man kan spise en granat. Hvad har du fået til morgenmad? Granater. Dag 6. Nu må vi se. Det er et K, det ved jeg. Det er den. Det er det. Det er et 5-tal. Sådan der. Enemy planes. Skal vi så kæmpe mod fly? Okay, vi skal først lige træne. Det kan vi gøre meget hurtigt. Ja, vi er de bedste.
Sådan der. Destroy all enemy planes. Skal vi tage fucking udlægge fly nu? Lad os fucking gøre det her. Der. Hvor kommer der fly hen? Ja. Åh, fuck, vi er faktisk ved at dø. Fuck. Vi er ved at dø. Okay. Sådan der. Au. Okay, fly kan umiddelbart ikke gøre så meget mod os. Det er bare en mission, vi skal gøre. Jeg ved, kampvognen kan ødelægge bunkeren. Og jeg ved, at normale folk, de kan både ind og ødelægge din radio, så taber du kampen, så dør du. Og jeg ved også, hvis du dør, så skal du også starte forfra med. Men flyene kan vist ikke så meget. Hvad er det? Bare krigsdag i dag, eller hvad? 5 stadig her. Sidste gang, der gjorde vi det, at vi bare stod sådan her. Hvilket vi sådan set også godt kan, men lad os bare bruge maskingeværet. Kommer der ikke nogen? Jo, derude, der kommer nogen. Død. Der. Så skal lige kigge derovre. Der. Der, død. Altså, jeg kan meget godt lide, at de dør ret hurtigt. At det ikke er sådan urealistisk, hvor du skal skyde dem 20 gange, for de dør. Selvom de skal skyde en, for at man dør, men så dør man heller ikke bare instantly, så det er ikke svært. Det er ikke, altså det er ikke et svært spil, det her. At klare. I hvert fald ikke indtil videre, jeg ved ikke, om det bliver svært senere hen. Altså, jeg ved, der er kampvogne. Jeg ved det, hvis der er kampvogne. Jeg ved ikke, hvor svære de er. Dø. Sådan der. Hvor skyder de fra? Der. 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 Dø så. Nu kommer der 100% flere. Nej. Nej. Hvad, kommer de der fly stadig, eller hvad? Jeg synes, de kommer hele tiden. Sandbags, okay. Det ved vi. Det er meget nemt. Okay. Jeg ved, der kommer flere. Og det er derfor, man har sandbags. Jeg burde bare stille dem her også, burde jeg. Bum. Og ja, det er nemt. Sådan her mission med sandbags er nemt nok. Sådan der. Færdig for dagen. Yes, sir. Perfekt. Så er der så sendt den der radiobesked. Sådan der. 3 6
8. Bum. Altså, piller bliver brugt meget. Hvor meget ammo får man, hvis jeg bestiller ammo? Det finder jeg nu ud af, for jeg har lige bestilt ammo. Så. Jeg gider ikke gå ud og loote alle de der folk der. Det gider jeg simpelthen ikke. Til gengæld, en ting jeg gider er at tage sådan en der. Og så, okay, det var så en pille. Ups. Der er sådan en der. Det var så også en pille. Wow. Der er sådan en der. Der er 3 piller. Okay. Der ser vi den her igen. Sådan der. Og vi tager os lige sådan en der inventory. Og sætter herop, så vi har den. Sådan der. Ja, det tror jeg egentlig var det. Vi klarer det der overraskende hurtigt. Vi kan gå ned og grave lidt mere, men der er ikke så meget. Altså. Jeg ved ikke om... Lad os prøve. Der er nogle kister herover. Men altså, det at grave, det er ikke specielt spændende. Det er bare store spam-knapper. Jeg tror egentlig, at jeg vil ende episoden her. Sådan klar 2 dage per episode-agtigt. Noget af den stil. Vi er klaret 5 og 6. Det gik overraskende hurtigt. Jeg ved ikke, hvor lang tid der er gået. Men vi klarer det. Vi, ja. Jeg dræbte nogle fly. Fik dræbt nogle mennesker. Der kom lidt folk og skød på dørene, men det var ikke på samme måde som sidste gang, hvor de kom hele tiden. Ja. Vi fik brugt en bazooka, det er fedt. Og der var en bil, vi kunne skyde, det var også fedt. Så ja. Tak fordi I så med. Like i videoen, hvis I kunne lide den. Subscribe til mig, please. Og ja. Farvel.